Jeg vil gerne invitere dig ud på dit livs rejse, eller rettere sagt, Jesus inviterer dig ud på en rejse, som varer hele livet. Jesus inviterer dig til at følge ham på en rejse, som varer hele livet. At leve, det er at rejse. Og hvad det liv i bevægelse sammen med Jesus handler om, det vil vi beskæftige os med på 5 undervisningsaftener i Købnerkirken. De 5 emner, vi vil være samlet om, er Bibelen, Jesus, troen, kirken og livet. Det er de vigtigste og mest grundlæggende elementer af, hvad kristenlivet handler om. Og vi vil være sammen hver torsdag i 1,5 time, hvor vi vil begynde med undervisning, og så vil vi have samtale om aftenens emne. Glem alt om, at det er kedeligt og gammeldags at beskæftige sig med det kristne liv og kirken. For det er netop en rejse. Det er at være i bevægelse, sådan som Jesus inviterer dig til at have gang i den i dit liv. Når du kommer i Købnerkirken, som er en baptistkirke, så vil vi ikke fortælle dig den eneste sandhed, som du skal indordne dig. Men så vil vi meget gerne have lov til at dele vores oplevelse af, hvem Jesus er, sådan at du kan tage imod hans invitation og lære fra ham, hvad dit liv er for noget, og hvordan dit livs rejse skal være. Læs noget mere på vores hjemmeside, eller få en folder, der fortæller om vores undervisningsaftener. At leve er at rejse. Vi glæder os rigtig meget til at være sammen med dig og være på rejse sammen gennem livet.